Hvad vil du gerne vide mere om? Er det noget specifikt om en verdenskrig, du er nysgerrig efter? Jeg er her for at hjælpe dig med historien. Er der noget specifikt, du gerne vil vide eller se på? Jeg er her for at hjælpe dig med det, du har brug for. En verdenskrig startede den 28. juli 1914 efter attentatet på ærkehertug Franz Ferdinand, som var den udløsende faktor for krigen. En verdenskrig sluttede den 11. november 1918, da der blev underskrevet en våbenhvile og kampene ophørte.